Jeg hader Aalborg. Her er så uslet og beskidt, og ingen kultur. Jeg er kun fordi min far forlanger det. Allerhelst vil jeg male, men min far siger, at jeg skal være brændevinsbrænder, ligesom ham. Da Harald Jensen kom til Aalborg i 1862, var det ikke med hans gode vilje. Han kom hertil for at overtage et brændevinsbrænderi, som hans far havde købt allerede i 1857. Egentlig havde faren købt det til hans storebror, men han havde ikke lyst til at komme til Aalborg. Faren havde derimod rigtig meget lyst til at få sendt Harald Jensen til Aalborg. Det var nemlig sådan, at Harald Jensen han gerne ville være kunstmaler. Han var startet på Kunstakademiet. Det syntes hans far var noget pjat, for man kunne ikke leve af at male billeder. Og da Harald Jensen han ikke opnåede det, man kalder en guldmedalje, og det var den måde, man gav karakter for maleri på, ja, der tog faren simpelthen det som en mulighed for at sige slut med det der maleri. Du skal til Aalborg, du skal være brændevinsbrænder. Vi står her i Vesterå, og nedenunder asfalten her, ja, der er der faktisk et åløb. Da Harald Jensen kom hertil og overtog brændevinsgården, der lå her, der skal man forestille sig, at der har været åløb, således at man kunne sejle varer til og fra byen nede fra Limfjorden af. På trods af, at Harald Jensen han, ikke havde lyst til at blive brændevinsbrænder, så var han faktisk rigtig god til det. Han lavede et par mærker, nogle akvavitter, som blev berømte og som solgte rigtig, rigtig godt. Hans interesse for kunst, den holdt han aldrig nogensinde op med at have. Han blev en stor mæcen i byen, der blandt andet stod bag, at byen fik både et historisk museum og et kunstmuseum. Han støttede kunst og kultur, og har nok synes, at Aalborg var et helt igennem tarveligt sted at komme til. Han var ret ekscentrisk. Der fortælles for eksempel blandt mange andre historier om ham, at han tog ud som klog mand. Og en klog mand, det var sådan en slags naturlæge, der helbredte folk ved hjælp af forskellige urter og strygninger og berøringer. Så Harald Jensen, han var mangefacetteret.